Og hvor er den dog smuk, Jyske Bankboksen, når den på den her måde hylder 20 danske landsholdsspillere, og hele staben selvfølgelig også. Kevin Møller, kampen spiller i den her finale. Magnus Tavstrup, anføreren, der her får den første guldmedalje af dronningen. Og som i øvrigt skriver sig ind i en eksklusiv klub nu. Han har jo håndboldens Grand Slam, han har vundet OL, EM, VM og Champions League. Og det er Magnus Landin, der kommer her efter Mathias Gissel også. Der er ikke så mange medlemmer i den klub. Nej, men der står et par stykker i vores studie faktisk. Mathias Svaner og Niklas Landin. Vi har to kollegaer i studiet, og udover dem er det jo stort set kun franskmænd, og så dem, vi ser på medaljer nu. Simon Pøtlik får medalje. Spillede en kæmpe finale igen. Dansk topscorer med 8 mål. Og så Johan Hansen, der bare var så sikker på de straffekast, havde det dejlige håndled, når han gik fra fløjen. Så ikke en finale også af ham. Kirkelykke, der var sikker fra hjørnet. Jamen Johan Hansen, jeg synes faktisk, at det er et lille eventyr i sig selv. Var så udskilt sidste sæson i Flensborg, så har han taget hjem. Så har han vist, at han er dygtig, og så tager han det med på landsholdet og bruger det. Og så Mads Hoxer, der pludselig havnede i en gigantisk rolle på det her danske landshold. Både offensivt, men så sandelig og i allerhøjeste grad i de sidste kampe defensivt. Første gang Hoxer sådan rigtig er involveret i en slutrunde. Han var med ved VM i 23. Der var det en birolle, spillede stort set ikke. Den her gang Mads Hoxer, eminent. Ham og Thomas Arnoldsen, bogstaveligt talt guld værd fredag og søndag. Ja, men du har fuldstændig ret her. Det der også er smukt ved det her, det er jo egentlig, at det er nogle af truppens yderste mandater, der viste, at de har deres berettigelse her, og at de kan levere, hvis de får chancen. Så rigtig, rigtig flot af det, men jo også utroligt flot forvaltet af Nikolaj Jakobsen at bruge hele sit mandskab på den rigtige måde på det rigtige tidspunkt. Og så en sundhedsstab, der er til også har været på overarbejde. Anja David Greve fik den første medalje, Martin Langergaard. Jeremy Bergholt også i billedet. Som blev, selvom han er nybagt far, skulle have finale weekenden med på krykker.